Mulle, så kom der. Så kom der. Ja, hvor er du dygtig. Så kom der. Så kom der, det kan du godt. Jamen, så kom der. Ja. Ja, 1, 2, 3, nu. Ja. Mulle, så kom der. En gang til. Ja. Så kom der, skatter. Ej, hvor er han sjov. Mulle, så kom der. Jeg kan du så ikke lige se, at jeg skal til over på den anden side for at hente ham? Kan du lige se, at jeg skal over på den anden side for at hente ham? Eller bare for at smide ham i? Lorte unge, mand. Sådan en lorte unge. Nej, jeg kan sgu ej. Jeg æder med langt til den næste bro. Så kom det her. Hvor far det er så. Ja, bare det var med. Så kom det. Ej, hvad fanden? Ip. Din lort. Mulle, så kom det. Det var godt. Ja. Så kom det. Ja, det er det. Jeg tror også kuglerne sidder helt op under hagen. Så kom det. Kom så, Mulle. Kom, Mulle. Kom, Mulle. Kom, Mulle. Kom så. Det var godt. Så kom det. Hold op. Mulle, så kom. Han gør det. Kom så. Så kom det. Det kan du godt, Mulle. Jamen, nu kom. Kom her til far. Så sød han er. Så kom det. Mulle, så kom det. Kom så. Mulle. Kom så. Kom så. Så kom det. Ja, ja. Skal jeg helt sjovt lade sig lige? Fuck, man. Altså, han skal nok komme over. Det er jeg ikke bekymret for. Han skal bare gerne komme over nu. Så kom det. Så går vi lidt væk. Ja. Så kom det. Så kom det. Det var godt. Ja. Kom så. Ja, for satan her. Jeg er så stolt af ham. Det var godt. Så kom det. Så kom det. Nej, hvor er du dygtig. Nej, hvor er du dygtig. Det var godt. Det var godt. Nej, mand. Det var så godt, skatter. Det var godt. Åh, hvor er du dygtig. Nej, hvor er du dygtig. Ej, hvor er jeg stolt. Det var godt. Det var sgu modigt, det her med. Hold kæft, mand. Jeg har jeg var en badass hund lige nu. Hvad? Ja, det er godt. Så stolt af ham. Altså seriøst, man ved ikke gang, jeg har losset ham ud i sådan noget vand der. Så det... Op igen. Han selv gør det jo. Jeg fandt mig aldrig i min vildeste fantasi, troede han svømme over på den anden side. Det er også vildt. Altså, det er vildt nok, at han selv kommer tilbage. Ja. Springer ud i det der kolde vand. Det er færdigt nok at blive skubbet i, og det Ja, ja. er man tvunget til at svømme. Men han plejer bare at hoppe op på den, altså på den samme side igen. Lige hurtigt ud og dykke, og så hoppe igen. Ja, så skal det utroligt, og du ikke engang aner, om han kan svømme. Det kan han selvfølgelig. Det kan han selvfølgelig, ikke? Jamen, det skal han. Jeg vidste det jo ikke, altså jeg har aldrig set ham svømme. Eneste gang jeg smider ham ud i sådan noget vand der, så var det dybt nok til, at han kunne stå på bare ben. Og det har han så gjort. Nej, du er så dygtig. Du er så fin da. Det er du også da. Du må sgu hellere vide for jer, så bliver han bare imponeret. Så hun ved, hvor svær iver man har ved det. Så bliver han også ren, også. Ja, så længe det var. Nu går han og leder efter en eller anden lort, han kan trille til.